Hej igen, det er Jan. Jamen, vi er nu nået til video nummer 8, volume 8. Og den her gang har jeg lyst til lige at prøve at samle lidt op på, hvad er det egentlig, vi har gjort hidtil. Vi har egentlig fået beskrevet i hvert fald i et første draft, første version af vores stjerne. Og hvad er det nu egentlig, vi skal bruge den her stjerne til? Det er jo dit kompas. Det er i realiteten det, der kan holde dig på rette vej. Men selvfølgelig er det stadigvæk sammenhængende med dine valg, som du træffer i dagligdagen. Det vigtigste, det er sådan set at forsøge at få skabt dig en livsrytme, som indeholder de refleksioner, de resonemanger, de korrektioner, som det kan være værd at lave undervejs i din beskrivelse og i dit kompas. Som jeg plejer at sige, så er det vigtigste nu, det er egentlig at få placeret den stjerne, du har lavet i dit hjerte. Det vil sige, at du ligesom bærer det som, at der er en gyro indeni, ligegyldigt hvordan du bevæger dig, så er det der altid. Og den forbindelse til det øverste stjerneniveau, undskyld med ledningerne her, det øverste stjerneniveau ligesom er hele tiden koblet. Men som mennesker, så når vi går igennem livet, så laver vi jo en masse fejl og fejltagelser, og det er meningen. Livet er ikke en lang streg, også selvom vi har et kompas og vores stjerne med os. Men på de store ting, så kan det ligesom give os den retning, som vi egentlig har brug for, og som jo så dermed er mere guidet af vores højere selv og det guddommelige, end måske vi ville være, hvis vi egentlig bare i gåseøjne flakkede lidt. Nogen vil måske synes, at det ligesom er, at vi strammer os op, at vi skaber en form for, man kan kalde det, hvad hedder de der, en jakke, som holder os fast, som man har på det psykiatriske hospitaler. Men det er jo ikke det, der er tale om her. Det der er tale om her, det er realiteten i spørgsmålet at have den her connection hele tiden, således at vi ved, hvor vi er på vej hen og hvad det er, vi foretager. Se, kunsten er jo at hele tiden være bevidst om det. Og det er selvfølgelig en svær proces. Det er noget, man skal vende sig til. Og det tager noget tid at vende sig til det. Det tager noget tid at vende sig til at tage sin morgenmeditation og sin aftenmeditation. At huske sine dybeste vejrtrækninger. Og at udfolde sit sprog til også, når der er noget, man ligesom er træt af. At man så egentlig holder det lidt for sig selv, men taler det ud, enten med Gud eller med nogle andre, men i hvert fald sådan, så det bliver noget, hvor man får luftet det ud og ikke bare går og bærer på det i hele sit liv. Mange af de oplevelser, som man kan have, det er jo, at vores forhold til familie og familiemedlemmer osv. nogle gange kan blive, og til venner for den sags skyld også, jo godt kan blive anstrengt, fordi det er meningen, at vi skal lære af de her ting. Men vi skal også lære at tilgive. Og et liv i rytme er jo, at man evner både at udfordre, men også at tilgive. Noget af det, som jeg selv har oplevet som noget af det sværeste, det er ligesom at slippe. Altså virkelig, virkelig at slippe. Slippe den hændelse, slippe den oplevelsen af hændelsen, som vi har haft. Og der kommer det ofte ind, at vores forventninger jo ofte er det, der er det vanskeligste at slippe. Men det er jo sådan i livet, at forventninger uden en oplevelse er jo egentlig ikke en erfaring. Så kunsten er jo, at så meget som muligt at få skabt nogle oplevelser, som er lige med eller måske endda større end vores forventning. Det er svært at forstå sådan lige umiddelbart, men hvis vi forestiller os en teater,
situation, hvor vi egentlig har nogle enorme forventninger til den performance, som skuespillerne skal have osv. Og så ender vi med at blive skuffet, og det er sådan set ligegyldigt, hvor dyr maden har været, vi har spist inden og alt muligt andet. Og hvad er det, vi kan ændre på? Kan vi ændre på følelsen af oplevelsen? Eller kan vi grundlæggende ændre på vores forventning? Livet har efterhånden lært mig, at det eneste, vi kan ændre på, det er vores forventning. Men i og med, at vi ændrer på vores forventning, så bliver vores oplevelse jo også anderledes. De smukkeste hændelser sker ofte i de små ting. De smukkeste oplevelser, tror jeg, vi alle sammen har prøvet at have, hvor vi tænker, wow, det her, det var vist noget, som jeg ikke sådan lige havde forudset. Og det kom måske, fordi vi havde egentlig ikke nogen forventning. Men oplevelsen var jo stærk. Oplevelsen var grænseoverskridende. Oplevelsen fik os til at måske ændre retning i vores liv. Vi forventede egentlig ikke noget, måske. Pludselig opstod det bare. Og det er jo nogle af de hændelser, som vi alle sammen godt kan ikke genkende til, og som giver os et tro og et håb om, at livet er måske ikke så tosset endda. Hvis vi kan holde det inde i os hele tiden, så gør det altså tingene meget, meget enklere. Så kunsten er at se på livet for det, det egentlig er. Og ikke nødvendigvis for den forventning, vi mener, vi skal have opfyldt, som enten er skabt af vores forældre, eller traditioner, eller religioner, eller andet. Jeg kan godt bede at tænke over de her ting, fordi at det er, i hvert fald efter egen erfaring, så er det noget af det, der i hvert fald her på mine senere dage, har gjort livet meget mere levebart. Ambitioner, ego, en masse ting, som har begrænset mig tidligere, er måske efterhånden forsvundet, måske delvis på grund af alderen, men i væsentlig grad på grund af den rejse, jeg har været på siden 2002. Og jeg kan selvfølgelig ikke ændre andres liv. Jeg kan kun ændre mit eget, og det samme gælder jo for dig. Så det, vi kan lære af det her, det er sådan set, at lære at se på os selv. Lære at se på det indre i os selv på en anden måde. At skabe den selvkærlighed, som er nødvendig for, at vi bevæger os fra en platform, der er mere i balance. Jeg tror egentlig bare, det var nogle ganske få ting, jeg lige ville sige med det her, fordi jeg tror, at stjernen kan være det redskab, og er det redskab for mig i hvert fald, som holder mig på den linje, hvor for mig det handler om at hjælpe mennesker til at finde deres sande selv. Og det kan jeg så gøre på mange forskellige måder, med konsultationer, med telefonsamtaler og med frustrerede mennesker, som måske bare mangler et enkelt ord for at træde videre på stien. Men jeg kan også gøre det ved rent faktisk aktivt at gå ud og hjælpe andre mennesker. Det kan være gennem donationer. Det kan være gennem bare et venligt ord. Et klap på skulderen. Et kram. Nogle gange et kys på panden, hvis jeg føler mig anledet til det. Jeg tror, at vi alle sammen har noget helligt inde i os. En hellighed, som vi er givet fra barns ben af. En uskyldighed, som vi er givet fra barns ben af. En erkendelse af, at vi er noget specielt alle sammen, som vi er givet fra barns ben af. Desværre har vi så nogle sammenhænge, hvor det bliver brudt lidt. Nogle strukturer, nogle, hvad skal vi kalde det for, processer, som nogle gange gør, at det bliver brudt lidt. Men det kan vi ændre på selv, ved ikke at lade os påvirke så meget af det, men mere lade os påvirke af det, som vi selv skaber, og vores stjerne bliver et redskab, som vi kan holde fast i.
Fordi det er derfor, du er her. Det er derfor, du er til stede i den verden, vi faktisk lige nu oplever en kolossal forandring af. Og det var egentlig der, jeg ville afslutte den her lille, jeg vil kalde enetale. Men jeg håber, det har givet lidt inspiration til nogle enkelte refleksioner. Så tak for den gang. Hej igen. Vi ses.